står på scenen. Du kan mærke lyset, der skinner på dig. Du siger de replikker, du har øvet til perfektion. Du kan mærke den magi, du har lagt over publikum. En skuespiller har kun sig selv som redskab. Det er det, der er inde i en, man skal spille med. Man søger altid efter det, der gør en lykkelig. Og hvis det gør en lykkelig, er at spille skuespil, skal man så ikke gøre det. Men der er meget, der kan stå i vejen. Forældre og samfundet, der mener, at man skal få en rigtig uddannelse. Men det er jo løgn, fordi vi har rigtig mange dygtige skuespillere her i Danmark, der lever af det. Skal man så ikke gå efter det? Men man kan komme til at tvivle. Også på sig selv. Man kan stå i vejen for sig selv. Man bliver nødt til at stoppe op og tænke, at det her er det rigtige at gøre. Men alligevel fortsætter man. Fordi det er det, der gør en helt vildt glad. Det er det, man elsker allermest. Men nogle gange kan du gå, og du synes ikke rigtig, du kommer nogen vegne lige meget, hvor hårdt du arbejder for det. Men så er du bare nødt til at arbejde alt, hvad du kan. Og til sidst kig dig selv i spejlet. Fordi det er kun dig selv, der kan gøre noget ved det. Det er dig selv, der skal kæmpe for det, hvis det er, du gerne vil. Man kan blive helt fascineret over de dygtige skuespillere, og helt glemme, at man sidder i de blå stole, og ikke er en del af det, der sker på scenen. Men hvis det er det, du vil, så gør det. Kæmp for det. Arbejd opad. Og gå frem og vis, hvad du kan og hvem du er. Fordi når du kommer frem, står midt på scenen, og du gør det, du elsker allermest, så der er ikke noget bedre at gøre.